Jeg er bange for, at det vil holde folk væk fra byen, simpelthen. At de vil tænke, at når jeg kan ikke parkere, så kan jeg lige så godt køre til, jeg ved ikke hvor. Hvis der er andet parkering, og det er det jo i Svendborg, så fint, altså. Fantastisk. Det er et smukt torv, hvor netop siden havfruen er blevet flyttet herop, det er en smukt torv med vores fruer, der knejser derop. Det vil være en smukkere torv uden biler, det synes jeg helt bestemt. Altså, jeg synes, det er dumt, at man fjerner alle parkeringspladserne fra torvet, fordi der er mange mennesker, der har brug for ikke at have alt for langt at gå fra deres bil. Og hvis man ikke etablerer andre pladser i nærheden af bymidten, så vil der være mange mennesker, der så bare lader være med at komme i bymidten, og så måske køre til Rosengårdscenteret eller andre steder, hvor der er parkeringspladser tæt på. Så ja, det er, går ud over de forretningsdrivende, det er helt sikkert. Og det går også ud over de borgere, som har svært ved at komme rundt. Det kan være både for og imod, det vil jeg sige. Altså det kan være en fordel for folk, når de skal sådan holde torvedage osv., at der er god plads her. Men når man kommer og skal ind til midtbyen her, så er det altså rart at kunne handle og holde meget, meget tæt på hinanden her. Det vil jeg sige. Jeg kan godt forstå, at nogen gerne vil have det bilfrit, altså for at gøre området mere attraktivt som gågade, altså ligesom at udvide gågadeområdet her. Det kan jeg godt se, men der er for og imod. Altså, selvfølgelig kunne det være fedt, der kom nogle flere aktiviteter, men som Katrin også siger, at det er rigtig svært at finde pladser her i Svendborg og Bekær, så det vil også være ærgerligt at afskaffe det, så der ikke er så mange pladser. Og hvad med dig, Katrin? Ja, så jeg synes selvfølgelig også, det vil være fedt, at der bliver flere aktiviteter om sommeren for eksempel, men på den anden side, så synes jeg allerede i forvejen, det er svært at finde pladser i Svendborg, og i og med, det er allerede kun af halvdelen, der er parkeringspladser, så synes jeg ikke, det er så god en idé.